Hej, jeg hedder Hanne Hedelund, og jeg er skuespiller på Odense Teater. Og vi skal have premiere på Brødrene Løvehjerte den 31. november og spiller helt frem til nytår. Og i den forbindelse har jeg fået lov til at skrive dagbog, hvad jeg oplever den sidste uge inden premieren. Og det glæder jeg mig til. Håber vi ses.